FKS Lamson, en innovativ samarbejdspartner. FKS startede i 1954 i Nørreby på Fyn. I 2003 køber FKS Lamson i Odense, og i 2008 smeltes vi sammen til FKS Lamson og flytter til nyt domicil på Teknikvej i Odense. De mange år i branchen har gjort os førende inden for drift og vedligeholdelse af kloaksystemer, og vi har flotte referencer inden for vores kernekompetencer. Tømning af septitanke med KSA'er, TV-inspektion med TV-vogn, slamsugning med kombi og genbrugsspuler. Vores mål er at være first movers på den tekniske udvikling. Panoramo. Som de første i Danmark introducerer FKS Lamson Panoramo brøndinspektion. Med Panoramo brøndinspektion får du en 3D-scanning af brønden. Stikmaskinen. Vi har udviklet verdens første stikmaskine. Et kamera til inspektion af stik direkte fra hovedledningen. Et system, der i dag bruges verden over. Sputnik. Vi har introduceret Sputnik, som er en moderne genbrugsspuler med indbygget kamera i spulerhovedet. Med Sputnik kan man følge spulingen på monitor, og yderligere kan man spule stikledninger fra hovedledningen med kun én bil. Vores vognpark er moderne, stor og alsidig og tilpasset vores kunder. Fra vores afdelinger i København, Aarhus, Aalborg, Silkeborg, Skive, Holstebro, Randers, Viborg, Fredericia, Esbjerg og vores hovedkontor på Teknikvej i Odense servicerer vi hele landet med fokus på forsyningsvirksomheder, entreprenører, industrien, kommuner og private. FKS Lamson går et stik dybere og sætter fokus på flere bundlinjer, økonomi, kvalitet, miljø og arbejdsmiljø. FKS Lamson, en innovativ samarbejdspartner.